starten af denne video retter vi søgelyset mod en af Norges mest elskede stemmer gennem tiderne. Sissel Kyrkjebø har i flere 10 år troldbundet publikum verden over med sin krystalklare stemme, sin værdighed og sit diskrete privatliv. Hun har altid ladt musikken tale, mens hjertet har forblidt i skyggen. I en alder af 56 år bryder Sissel stilheden. For første gang vælger hun at dele, hvem som har været og er den store kærligheden i hendes liv. Hvorfor akkurat nu? Hvad har hun holdt for sig selv i alle disse årene? Og hvad betyder denne åbenheden for kvinden bag stemmen? I denne nyhedsagtige gennemgang afdækker vi baggrunden, ordene som satte følelserne i sving, og reaktionerne som fulgte. Bliv med videre. Dette er en sjælden og intim historie, som giver et nyt blik på Sissel Kyrkjebø, langt uden for rampelyset. Da Sissel Kyrkjebø valgte at åbne op om kærligheden i sit liv, gjorde hun det på sin egen varsomme måde. Hun beskrev ikke et øjeblik af sensation, men en langsomlig historie. En relation, som voksede frem i takt med tillid, fælles værdier og en dyb forståelse for hverandres liv. Ifølge hendes egne ord var det aldrig et mål at sætte kærligheden i rampelyset. Tværtimod var det netop ro og diskretion, som gjorde forholdet muligt. De to skal have mødt hverandre gennem fælleskredser, der musik og kultur stod centralt. Ikke i et blændende øjeblik foran kamera, men i et rum, der samtaler fik tid, og hvor det at lytte var vigtigere end at blive set. Hun har antydet, at mødet skete i en sammenhæng, der arbejde og menneskelig nysgerrighed krydsede hverandre. Et sted, der professionalitet gradvist gav plads til fortrolighed. Det, som bandt dem sammen, var ifølge hende respekt for hverandres rytme. Begge forstod hvad, det vil sige at leve med krav, rejser og perioder med stilhed. Denne forståelsen blev et fundament. Ingen hastværk, ingen forventning om fylde hverandres liv med støj. Kærligheden fik vokse i hverdagen, i de små øjeblikkene som sjældent når overskriftene. Fælles måltider, lange samtaler, pauser mellem projekter. Sissel har også pegt på betydningen af timing. Hun beskriver, hvordan livserfaring, modenhed og klare grænser gjorde det muligt at genkende det, som var ægte. Det handlede ikke om at blive reddet eller fuldendt af en anden, men om at møde et menneske, som stod stødt i sig selv. Netop derfor kunne forholdet forblive privat. Det trængte ingen bekræftelse udenfra. Når hun nu deler dette, er det ikke for at afsløre, men for at sætte ord på en erkendelse, at kærlighed kan være stille og ligevel stærk. At den kan findes parallelt med et liv i offentlighed, uden at blive konsumeret af den. Hun understreger, at valget om at fortælle først kom, da hun kendte tryghed i både relationen og sig selv, og da hun ønskede at vise, at også langsomme historier har værdi. I denne fortællingen er hvem mindre vigtig end hvordan. Hvordan to mennesker fandt hverandre gennem respekt, tålmodighed og fælles værdier. Hvordan de lot tiden arbejdede for dem, og hvordan kærligheden fik være et privat anker i et ellers travlt liv. Det er dette Sissel Kyrkjebø nå inviterer publikum til at forstå, ikke som en afsløring, men som en stilfærdig bekræftelse på, at det nære kan være det mest varige. Når Sissel Kyrkjebø nå deler, at hun har fundet kærligheden, har også mindene om enkelte tilfældige observationer fået en ny betydning. Det var aldrig snak om iscenesatte optrædener eller beviste markeringer. Tværtimod var det de stille øjeblikkene, fanget af forbipasserende blik, som senere blev tolket som tegn på en relation, som voksede i det skjulte. Nogle gange blev de set gående side om side i rolig tempo, uden hastværk. Samtalene virkede lavmælte, latteren dæmpet. Ingen forsøg på at trække opmærksomhed. Ingen store gæster. Netop denne hverdagslige normaliteten gjorde det indtryk. To mennesker, som delte tid, ikke overskrifter. Observatører beskrev, hvordan de ofte holdt lidt afstand, men ligevel bevægede sig i samme rytme. Et kendetegn på fortrolighed, snarere en nyforelsket spænding. Ved andre anledninger blev de lagt mærke til på kulturarenaer, da det at lytte er vigtigere end at blive set. Det var korte pauser, et nik, et smil. De satte sig gerne lidt på siden, som om de ønskede at lade oplevelsen stå i centrum. Når nogen kendte ikke en Sissel, var reaktionen høflig og diskret. Samtalene blev afsluttet uden dramatik, og kvælden fortsatte i samme rolige spor. Fælles for disse øjeblikkene var manglen på iscenesættelse. Ingen tydelige bekræftelser. Ingen demonstrative tegn. Det var heller små handlinger. En jakke, som blev tilbudt. En kop, som blev fyldt. Et blik, som tjekkede, om den andre havde det bra.
Slike detaljer blev først senere tolket som det, de var. Udtryk for omsorg og nærhed. At de af og til blev tilfældigt observeret, var ikke et resultat af vores søge offentlighed, men af at normal tilstedeværelse i et samfund af mennesker altid kan blive lagt mærke til. Netop derfor blev disse mødende rygter og fragmenter ikke historier. Uden bekræftelse fik de ikke fæste, før Sissel selv valgte at sætte ord på kærligheden. I ettertid giver disse observationer et billede af et forhold bygget på respekt for rum og grænser. De lod kærligheden leve i pauser mellem forpligtelser, i stilhed og i fælles oplevelser, som ikke krævede vidner. At nogen ligevel fik glemt af dem, var uundgåeligt, men aldrig styrende. Slik fremstår de tilfældige mødende i dag som små kapitler i en større fortælling. En kærlighed, som ikke trængte bekræftelse udenfra, og som netop derfor kunne vokse sig stærk. Det er ikke de store øjeblikkene, som definerer denne historien, men summen af stille, delte hverdage, observeret af nogen få, forstået fuldt ud først nå. Da Sissel Kyrkjebø i en alder af 56 år valgte at dele, at hun endelig havde fundet kærligheden i sit liv, blev det et øjeblik, som også berørte familien dybt. Reaktionerne var præget af lettelse, varme og stolthed, men også af en stille ettertanke over vejen, som havde ført frem til dette punktet. For dem, som står hende nærmest, var dette ikke en sensation, men en bekræftelse på noget, de længe havde mærket i hendes væremåde. Den første følelsen, mange i familien beskrev, var glæde. Ikke den højrystede, men den rolige, den som kommer over og se et menneske, man er glad i finde ro. De lader mærke til ændringer, før ordene kom. Et lettere smil, mere overskud i hverdagen, en ny tryghed i blikket. Da hun valgte at sige det højt, faldt brikkene på plads. Det var som om familien kollektivt pustede ud. Samtidig var det respekt for valget om at vente. Familien forstod, hvorfor hun havde holdt kærligheden privat så længe. De kendte presset, som følger med offentlighed, og vidste, at beskyttelse af det nære havde været afgørende. Derfor var reaktionen ikke præget af spørgsmål eller krav om detaljer, men af støtte. Du deler, når du er klar. Denne holdning styrkede tilliden og gav rum for at fejre på hendes præmisser. For nogen i familien kom også rørt taknemmelighed. At se hende vælge at åbne op, ikke fordi hun måtte, men fordi hun ønskede det, blev tolket som et tegn på tryghed og modenhed. Det handlede ikke om at ændre, hvem hun var, men om at lade kærligheden få en plads ved siden af alt det andre, hun allerede bar. I samtaler blev det sagt, at dette var en historie, som bare kunne fortælles nå, fordi tiden var rigtig. Reaktionerne rummede også beskyttelsesinstinkt. Familien var optaget af, at offentligheden ikke skulle gøre det private sårbart. Det blev snakket om grænser, om hvordan man kan dele uden og udlevere. Denne enigheden skabte ro. Kærligheden skulle få leve, men ikke forbruges. I den forstand blev åbenheden også en familiebeslutning, forankret i omtanke. Etter hvert som nyheden spredte sig, mærkede familien en ny balance. Det var lettere at snakke om fremtiden, om planer og små glæder. Ikke som store annonceringer, men som naturlige samtaler rundt bordet. Latteren kom raskere, pauserne føltes mindre tunge. Familien beskrev det som, at rummet blev lidt lysere. Sagt var familiens reaktion et samspil af følelser. Glæde over kærligheden, stolthed over hendes valg, respekt for privatlivet og en stille vilje til at stå sammen. Det var ingen dramatik, bare enighed om det vigtigste. At kærlighed, når den deles med varsomhed, kan styrke både individet og fællesskabet. Da Sissel Kyrkjebø i en alder af 56 år valgte at dele, at hun havde fundet kærligheden i sit liv, blev reaktionerne i sociale medier både umiddelbare og omfattende. Det, som først spredte sig, var en bølge af varme og respekt. Kommentarer var præg af glæde på hendes vegne, med ord som så fortjent, endelig og vakkert at se. Mange understregede, at åbenheden kom på et tidspunkt, som føltes rigtigt. Moden, rolig og fri for sensation. En tydelig tendens var beundringen for måden nyheden blev delt på. Brugere trak frem værdigheden i sprog og timing, og ruste hende for at vise, at kærlighed ikke trænger overskrifter for at være ægte. I en digital offentlighed, som ofte præmierer det raske og private, blev dette sat på som et forfriskende alternativ. Flere skrev, at hun satte en ny standard for, hvordan kendte personer kan snakke om det nære uden at udleve det. Samtidig opstod en stærk sammenstængsreaktion. Mange delte egne erfaringer med at finde kærlighed senere i livet, eller med at vælge privatliv i lange perioder. Tråder fyldtes med fortællinger om tålmodighed, timing og om at stå stødt i egne valg. Sissels åbenhed fungerede som et spejl for andre.
Et bevis på, at livets store kapitler ikke følger en tidsplan. En anden del af reaktionerne var beskyttende. Når enkelte forsøgte at spekulere i detaljer, gik mange brugere aktivt ind og bag om respekt. Denne selvregulering var påfaldende. Fællesskabet markerede tydeligt, at glæden ikke skulle blandes med nysgerrighed. Lad kærligheden få være hendes, skrev flere, og mindede om, at støtte også handler om at respektere grænser. Debatten udviklede sig etterhvert til en bredere samtale om alder og kærlighed. Kommentarer udfordrede forestillingen om, at romantik hører ungdommen til, og pegte på værdien af erfaring, tryghed og ro. Mange mente, at netop alderen gav nyheden en ekstra dimension. Den viste, at kærlighed kan være både stilfærdig og dybt forankret, uden behov for bekræftelse udenfra. Mediernes dækning blev også diskuteret. Flere rustede den nøgterne vinklingen og etterlyste mere af samme slag i fremtidige sager. Publikum gav udtryk for, at denne typen historier, fortalt uden sensation, skaber tillid. Når fakta præsenteres med varsomhed, svarer publikum med modenhed. Afslutningsvis står denne igen som en stille, men stærk påmindelse om, at kærlighed ikke følger faste tidslinjer. Når Sissel Kyrkjebø i en alder af 50 år vælger at dele, at hun har fundet kærligheden i sit liv, gør hun det med samme værdighed og ro, som har præget hele hendes karriere. Det er ikke en sensation, men et menneskeligt øjeblik. Ærlig, modent og fuldt af håb. Denne åbenheden viser, at de vigtigste følelserne ofte vokser i stilhed, beskyttet fra støj og forventninger. Kanskje er det netop derfor har berørt så mange, fordi den minder os om, at det aldrig er for sent at finde noget ægte, og at det private kan være det mest værdifulde, vi har. Hvis denne video gav dig varme, eftertanke eller inspiration, støt kanalen hvor. Tryk liker, like igen en kommentar og abonner på kanalen, slik at du ikke går glip af flere gribende og respektfulde historier. Tak for, at du fulgte med.